Nu prøver vi lige igen og se efter, om det her er bedre. Jeg kigger over på Mette, som holder øje. Er det bedre, Mette? Er den der ikke endnu? I må sige til, når vi er på derude. Nu kan jeg se, der er en, der kigger med, så nu må vi være på igen, tror jeg. Er vi oppe at køre igen? I må undskyld, jeg skal nok opsummere, hvis jeg har hakket for jer. Jeg håber, det her det fungerer bedre. Nu har vi slået vores wifi fra, så vi prøver igen. Jeg vil lige opsummere det, vi skal have, er, at vi skal lave en masse forsøg med vores hunde, som vi håber, I har lyst til at gætte med på. Og lige nu der, vil Otto lige fortælle lidt om Bruce Wayne. Og han sidder derovre og er fuldstændig klar til at lave det første forsøg. Så nu giver jeg kameraet videre til Anders, og så fortæller Otto lidt om Bruce. Hej, og så er du klar? Ja. Okay. Bruce er en hund, som er en kokkerspaniel. Og han er her. Og hold den lige op, så vi kan se, hvor sådan han var som hundevalp. Ja. Og se ham lige der, hva'? Og i dag er han 6 år. Det ser han selvfølgelig sådan der ud. Ja, der. Vi skal lave en masse ting med ham, fordi han er en god hund. Vi er klar til det første forsøg med Bruce Wayne. Han sidder lige her. Og som Otto sagde, så er han 6 år. Bruce, han er en lidt særlig hund. Og det er han, fordi han har en lidt særlig livret. Ja. Og nu håber jeg, at der er nogen af jer, der kan gætte, hvilken en livret, der i virkeligheden er Bruce's livret. Er du klar, Bruce? Så skal vi lige gå over til Mathilde, så liner jeg livretterne op her. Kom, Bruce. Vi er klar til Bruce's livretter. Her på tallerkenen har vi tre lækre, lækre livretter. For ham. Den ene er en helt ny bagt bolle. Jamen. Den lægger vi herover. Åh, han kigger allerede på den. Så har vi en pølse. Hvad vi har? Pølse. Er vi ikke enige om alle sammen, at børn eller at hunde de elsker pølser? Den ligger vi herover. Og i midten, højdespringeren, en gulerod. Er der nogen af jer derude med det? Er der nogen, der gætter på det, guleroden? Ikke nu. Ikke nu? Nej. Hvad gætter I på? Er det bolden? Er det pølsen, eller er det guleroden? Vi giver lige Bruce mulighed for at dufte til dem. Det er en bolle. Det er en gulerod, Bruce. Ja. Og her kommer pølsen. Se lige den her pølse. Jeg går væk. Der bliver sagt bolle. Der bliver sagt bolle og Mathilde. Der bliver sagt gulerod. Ja. Og der bliver sagt bolle fra Dorte. Hvad siger du? Hvad? Jeg siger, at der er flest, der siger bollen. Der er flest, der siger bollen. Ja. Skal vi se? Klar, Anders, jeg skal lige lidt længere væk. Sådan der. 3, 2, 1. Slip ham. Og så har han løbet med sin bolle. Jeg har løbet ned i haven. Skal vi lige gå ned og sige hej til ham, Anne? Jeg tror gerne. Livret er lige præcis en bolle. Ja. Det er faktisk så slemt, så at en gang, der en af vores gode veninder, hun skulle passe ham, og havde ham med på arbejde på sit kontor, lige pludselig så var han væk. Så var han løbet ned ad trappen, og ned i underetagen, for der ligger der en bager. Og så har han gået derned, og så sad han foran disken og tikkede, om han ikke godt lige smutte på en bolle. Så her i januar måned, da Bruce han blev 6 år, der fik han en bolle med et flag i fødselsdagsgave. Men det er Bruce, han ligger lige og tykker lidt af munden hernede, og så går jeg op og går klar til den næste udfordring derude. Ja, Bruce! Sådan der. Nu skal vi i gang med den næste udfordring, som er højdespring. Højdespring går ud på, at drengene slår den her tommestok ud. Ja. Den klarer du, Arthur? Jeg sidder, den behøver du ikke gå med. Det er jo hernede. Skal jeg tage din sædler, Sartor? Jeg skal jo lige forklare Makker. Åh ja, du skal lige forklare mig. Makker er den anden hund, der er med. Han har to bødder. Nummer 3. Åh, skal lige holde dem stille. Ja. Nummer 3. Her er hun. Som hundevalp. Som hundevalp. Åh. Og der, lige derovre, I kan ikke se hende nu, men lige derovre, der står den rigtige Makker. Det er Makker. Hun kommer her. Og som Arthur siger, så er Makker næsten 3 år gammel. Arthur, kan du fortælle, hvad Makker er for den hund? Makker er en labradoodle. En blanding mellem en stor pude og en labrador. Så kig heroppe i kameraet. En blanding mellem en stor pude og en labrador.
Nej, labradoren er sådan lidt tilfældig. Men det er i hvert fald en stor pudel, den også. Og Marka er nok 70% pudel og 30% labrador, fordi hun er den vildeste hund, jeg kender. Hvorfor er hun en vild hund? Hun er en vild på den gode måde, ikke? Og jeg kan sige så meget, så at Marka her, hun sover oppe i Arturs seng om natten. Er det ikke rigtigt, Arthur? Jo, det gør. Hvordan den er? Og Marka, hun har utrolig mange muskler og utrolig meget energi. Hun kan løbe så stærkt. Vi har været over i skoven herovre og prøvet at se, om drengene kunne cykle fra hende. Og det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Men nu skal vi se, hvor højt Marka kan hoppe efter en pølse. Og Otto, du må gerne slå den her tommestok ud. Ja, tommestok ud. Og så skal du stille dig herover, så far kan filme dig. Og så skal du stå meget stille. Sådan der. Skal vi se her. Nu har vi den rigtige ende af. Ja, det har vi. Så gør vi sådan her, så holder du den stille. Er der nogen bud med det? På hvor højt Marka kan hoppe efter en pølse? Ikke endnu. Ikke endnu. Jeg kommer lige med et forslag, om vi gør det på græsset, så Marka kan stå fast. Skal vi gøre det på græsset? Synes jeg. Okay, vi må gøre det på græsset. Så har I også lige tid til at gætte på, hvor højt Marka kan hoppe efter en pølse. Og bagefter, så kan I prøve at gætte på, om du skal hoppe. Hvordan måler man op, skat? Er det fra jorden op til pølsen? Ja, fra jorden op til pølsen. Vi måler. Også står stille her. Vi skal lige have dig ind mod huset, sådan at vi får solen i ryggen på far. Sådan. 50 cm, bliver det sagt. 50? 50 cm, det er... Det er helt hernede. Det er 50 cm. Er der ikke nogen, der tror, hun kan hoppe højere end 50 cm? Det ved jeg, Er der nogen bedre? 1 meter kommer der. 1 meter. 1 meter, det er helt heroppe. Det prøver vi. Ja. Mathilde, du må gerne slippe Marka. Jeg slipper Marka. 50 cm tror vi bare. Hvad siger du, Marka? Hvad siger du, Marka? Hvad siger du, Marka? 1 meter. Kan du komme heroppe og hente den her pølse? Hvad? Hvor høj var det heroppe? Hvor er det heroppe? Hvor er det heroppe? 140. Vi skal have den her tomstok slået længere ud, Otto. Ja. Det her, det går helt galt. Ja, 100. Nu har vi heroppe. Du sidder nede på jorden. Heroppe over Ottos hoved er 150 cm. Er der nogen, der tror, hun kan komme heroppe efter en pølse? 150 er der blevet bølt. 150. Marka. Er du klar? Kan du komme helt herop? Kom så, Marka, Uri. Kom så helt herop. Kom så. Kom så, Marka. Åh, det er tæt på. Ja. Hun kom op på 140 stykker. Gør hun ikke det? Tror vi ikke det? 2 meter er der en, der byder. Skal vi gøre et forsøg? Vi gør et forsøg. Så skal hun have lidt tilløb. Vi går lige herover, Marka, og så løber vi hen mod. Så løber vi hen mod. Otto, er du klar? Ja. Kom så, Marka. Kom så. Ikke helt 2 meter. Er der nogen af jer, der gerne vil se, hvor højt Bruce han kan hoppe? Der er lidt forsinkelse. Er der nogen, der har lyst til at se Bruce hoppe? Så prøver vi lige med Bruce. Du holder tomstokken ned igen. Ja, Marka, du går ind. Det er den her højde, jeg er. Hun går med der. De går altid hvorfor, ned, hvor pølsen er. Hvorfor bruger du ikke bare den der pølse, vi havde før, som du ikke gad at spise? Hvad er det for en pølse? Den der pølse er... Hvad er Bjuses livret? Nå, den der pølse, det kunne jeg også have brugt. Kan du slå den der ud igen, skat? Tror jeg, det kan. Så vi kan komme i gang, så kan vi lige prøve med Bruce. Jeg tror ikke, jeg gider have den. De vil gerne se, hvor højt Bruce kan hoppe. I får lov. Der kommer han jo. Kom så, Bruce. Nu skal I så højde for, at Otto skal lige den her. Ja, så smider vi jo. Jeg holder den her. I skal lige have bunden med dernede. Ja, alt snyder vi. Det må vi så sørge med dig. Sådan der. Nu skal I jo tage højde for, at Bruce han er meget mindre. Så han kan bare lige gøre. Til gengæld, så er han meget mere glad for mad. Er det ikke rigtig skat? Der er blevet budt 80. Kan jeg lige få en high five, inden du får den her? Kan jeg? Okay. Jeg kan få 100 high fives, jeg vil have. Åh, værsgo. Er du klar, Bruce? Ja, kan jeg lige, du går ind. Og du stiller herover, så fordi børnene skal kunne se noget. Jeg kan stille herover, hvis den er. Det er vist godt nok, Snukkers. 110, der er budt. 130. 130. Skal vi have den sådan der? Skal vi starte med en meter? Er du klar, skat? Kom her. Kom så, Bruce. Kom så sådan her, skattemus. Kom nu. Ej, hvor du kan. Jeg tror, han ryste. Du kan give den en tur mere. Det var over. Kom så, Bruce. Kom så. Kom så, skal du, Bruce. Alt, hvad du kan. Yay! Av, min finger. Det var 1 meter 20. Var det 1 meter 20? Ja. 1 meter 20. Det er meget flot i forhold til hans højde. Kan du holde den her også, uden at give ham den? Nej, jeg kan godt bare holde. Du holdt. Jeg er nødt til lige at fortælle jer derude, nemlig hvorfor, at drengene har kaldt ham. Okay, han vil gerne have resten af pølserne, kan I nok se. Så er det godt, der er en spisekonkurrence lige om 2 sekunder.
Kom lige her, Bruce. Mm. Jeg skal lige vise dig, hvorfor at... Bare sæt pølsen over, skat, ellers så kan han ikke koncentrere sig. Bruce, sæt den der. Du skal nok få lov at spise. Bruce. Han hedder Bruce Wayne, fordi hvis man slår ørerne ud her, og ser... Bruce, der er ikke mere mad lige nu. Bruce! Nej, I skal ikke fodre ham mere lige nu, fordi så får jeg aldrig det her gjort. Hvis man slår ørerne ud... Kan I se det? Så ligner han Batman. Og Bruce Wayne er Batmans andet navn. Nå, nu er vi klar til den sidste gættekonkurrence, inden vi skal en tur ned til vandet. Og den sidste gættekonkurrence, den går i al sin meget enkle udgave ud på det her. Vi gør den! Her har vi to madskåle. Det er hundenes frokost. Der er præcis lige meget mad i de her to skåle. Det jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, er det M for Marker, som spiser hurtigst, eller er det B for Bruce, der først tømmer sin frokostskål, og drengene sætter dem på jorden om lidt. Arthur og Otto, I må gerne stille jer herovre. Arthur, du stiller dig klar. I skal stå med afstand, husk det. I skal stå med hovedet deroppe af, så I har solen i ansigt. Brucey? Arthur, I skal have solen i ansigt. Du skal her. Arthur, stå herovre ved siden af. Jeg vil gerne have Bruce herovre. Den her var kort. I må ikke sætte ned nu. Vi skal lige have nogle bud. Jeg bliver spurgt, hvor gammel Bruce var. Bruce er 6 år. Du må ikke sætte ned nu. Er der nogen bud på, er det M for Makker, som spiser hurtigst? Eller? Der bliver sagt Bruce, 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 Batman. Jeg tror det også. Hvad tror I? Hvad tror du? Jeg tror Bruce. Hvad tror du, Mette? Jeg tror Bruce. Jeg tror Bas. Hvem tror du bedst? Makker! Optimismen vil ingen indtage. Og Mathilde? Jeg ved nærmest, det er Bruce. Du tror, det er Bruce? Ja. Nu må vi se. Og der bliver budt en enkelt makker her også. Okay. Jeg tager Bruce herover, og så tæller vi ned. Skal lige, drenge, I skal lige sprede jer lidt. Sådan der. Er I klar til at tælle ned? I skal tælle ned derude. 3, 2, 1. Nu! Og Makker er koncentreret om sit eget. Bruce er gået i gang. Og han kører. Makker, hun er indstillet på at tygge sin mad grundigt. Og husk, at jeg gerne må stille en masse spørgsmål, hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål. Og det behøver ikke handle om hundene. Det kan også handle om os, der bor herude. Vi valgte at flytte sammen lige efter, at landet blev lukket ned. Sådan, så vi ville kunne være herinde alle sammen på samme tid. Så vi går faktisk ikke ud herfra andet, end hvis vi skal på apotek eller et eller andet. Så bliver vi her. Og jeg tænker, I har det på samme måde hos jer. Enten om I er på hospital, eller om I er derhjemme i isolation. Så jeg vil faktisk godt tro, at vi er også her. Men vi er meget heldige, at vi har de her to greb, vi kan kigge på hele dagen. Kan du lige fortælle os, hvordan stillingen er lige nu? Stillingen er lige nu, at jeg tror faktisk, det står lige. Det kommer meget bag på mig. Hør, Bruce! Ja, Bruce er Bruce, hør med cirka 10 liter. Og der er jo vand herinde i midten, hvis det er, at de skulle blive tørstige. Det tror jeg ikke, det kommer til at ske lige nu. Bruce er foran. Husk, at man aldrig nogensinde må stikke hænderne ned til en hund, der spiser. Ikke fordi, at man kan sagtens gøre det med Bruce, fordi vi kender ham. Men hvis man ikke kender hunden, så ved man ikke, hvordan den reagerer, hvis man stikker hånden ned til den, mens den spiser. Og lige nu, der er han er i fuld krig dernede. Kom så, der bliver spist piller. Dem, der handler ind. Vi prøver faktisk at købe ind på nettet, og ellers så gør vi det lidt på skift. Senest har Mette været ude at handle ind, og jeg har smurt sig selv helt ind i sprit. Er det ikke rigtigt, Mette? Mm-hmm. Og ham her, han kommer ikke med. Ham vil vi helst ikke have smittet. Nå, hvordan går det, drenge? Makker, har du givet op? Hun har tabt en pille, den er hun blevet opmærksom på. Er du tørstig, Makker? Er du tørstig? Åh, hun er ved at være der. Du kan godt. Jeg kan ikke stoppe. Det er, jeg spurgte, om du må have gift med en landmand selv. Nej, bare Anders. Anders, han er ikke... Anders, er du landmand? Jeg er ikke så meget landmand. Mest sådan en københavner-type, som godt kan lide at være udenfor bare. Kom nu. Det er tæt på det her. Det er virkelig, virkelig tæt løb, det her. Er Mark ikke færdig? Nej. Nej. Det er Bruce, der er. Er Bruce, vil være der? Ja. Og der er tre tilbage hernede. Hvordan ser du også, Marker? Er Marker færdig? Bruce har en tilbage. Marker vandt! Nej, Bruce var 3 sekunder foran. Var det lige? Ja, det tror jeg.
Det er aldrig nogensinde sket før i historien herude i huset, at de to de har været lige hurtige om at spise. Jeg synes, hundene skal lige have en tår vand, og så gør vi klar til at gå en tur til vandet, hvis I har lyst til at komme med derned. Fordi vi bor faktisk lige ved vandet. Så Anders, er du ham, der henter nogle bolde? Jeg henter nogle bolde, og du får telefonen tilbage. Whoop, hej. Og nu er jeg her. Goddag. Hej med jer. Det er aldrig nogensinde sket før, det her, at Bruce han ikke kunne slå Marker i en spisekonkurrence. Er der nogen af jer, der kan spise hurtigt derude? Og hvis I skal spise hurtigt og spise omkamp, hvad skal det så være? Altså fordi, hvis jeg skulle spise omkamp i noget, så skulle det være, jeg tror det skulle være pomfritter. Det kan jeg ret godt lide. Men hvad kunne I tænke jer at spise omkamp i? Kan I se, står der nogen hernede, der kunne tænke sig at spise omkamp i noget? Der kommer Anders. Nu går vi til vandet. Mathilde har taget hundene i snor. Og nu går vi herned. Denne her konkurrence kommer til at gå ud på, at vandet ligger herude. Lige der. Og så prøver vi at gøre det, at Anders kaster en bold så langt han kan ud i vandet. Og begge de her to hunde er altså rigtig, rigtig, rigtig glade for vand. Og de er rigtig, rigtig, rigtig glade for at svømme. Og de er rigtig, rigtig glade for bolde. Så det, det handler om, det er, hvem af dem kommer først ud og henter bolden? Og er der nogen af dem, der afleverer bolden igen? Fordi det bliver udfordringen, tror jeg. Men Anders, han går ned og gør sig klar dernede. Og så skal vi bare have ham til at fyre bolden afsted om lidt. Jeg skal lige finde ud af at vende den her om. Og der er en, der skriver her, at de godt kan lide at spise som kaffe i ærter. Pomfritter, ja. Anders, det er fuldstændig rigtigt. Og flødeboller, det er måske også meget godt i. Lene, flødeboller og kage. Er du med på den med kagen, Mette? Hva? Ja, jeg er med på den med ærten. Du er med på den med ærterne? Jeg elsker ærter. Du elsker ærter. Vi skal lige have drejet hundene herned. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at dreje det her kamera. Hvordan var det, man gjorde det? Jeg skal lige have det her vendt om. Hvordan gør jeg lige det? Hvordan gør jeg lige det? Hvordan vender jeg det her kamera om? I bunden. Det kan jeg ikke finde ud af. Nå, der. Haha. Så lykkes det mig. Vi har hundene her. De er klar. Er de? Du må gerne løsne dem, Mathilde. Nå jo. Marker er foran. Marker er klart forrest. Hun henter bolden der. Du tager lige hælene på hende. Hun skifter bolden. Hun har begge bolde derude. Hun tager den og stikker af med den. De har begge to en bold. Hvem kommer først? Der kommer Marker i mål. Hvad så, Marker? Nu skal vi se, om du afleverer den. Tror I, hun afleverer bolden? Hvad så, Bruce? Afleverer du bolden? Er der nogen af jer? Ja, yeah, Marker! Hun får en tur mere. Må lige se, hvor hurtig hun er. Bruce, han har vandt op til holdbolden. Dygtig, Marker! Der kommer du! Det var godt. Der kommer Bruce! Bruce har afleveret bolden her. Du har bolden, Mathilde. Fyrer du den afsted? Bruce, han har 20 startet, han løb foran. Det går det. Der er flere, der skriver, at de hæpper på Bruce, og nogen, der skriver, hvad Bruce er for en race. Det ved du, Otto. Ja. Du skal kigge herover og tale ind i kameraet. Deroppe. Cockerspaniel. Han er en cockerspaniel? Ja. Ja, han er nemlig så. Og kan du lige sige igen, hvor gammel han er? Han er 6 år igen. Prøv at se. Og se, Marker, hun er så hurtig til at løbe. Skal vi prøve, vi prøver lige at høre derude. Er der stemning for, at vi skal prøve at kaste en bold på land? Er der nogen, der vil se Marker på land? Hvor hurtigt hun kan løbe? Marker er en labradoodle. Anders, hvor kaster du den hen? Du skal da kaste den her vej, så vi kan se noget. Yes.
Så kaster Anders. Der røg bolden afsted. Og der kommer Makker. Woohoo! Godt, Makker. Gib af, hvad du kan. Og vi bor i huset deroppe. Så er det Bruce's tur. Jeg kan ikke helt følge med. Vi gør den! Vi vil også takke af herfra for i dag, og vi vil bare sige tak, fordi at, vi måtte få lov til at sende her på jeres Facebook-side. Det har været rigtig sjovt. Jeg tror lige, alle folk gerne vil sige farvel til jer. Og så håber vi, at I kommer rigtig godt igennem den her coronatid. Og god bedring til alle sammen, hvis der er nogen af jer, der er syge. Kan du sige god bedring og farvel, Otto? God bedring og farvel til den der syge. Otto, kan man spille Fortnite med dig egentlig? Det kan man godt. Er du inde på Fortnite? Ja, næsten hele tiden. Hvad hedder du? Otto. Kan man så spille med dig, hvis man kan lide Fortnite? Ja, det tror jeg godt, man kan. Kan man spille med dig også derinde? Ja, det kan man. Hvad hedder du? Ketchup Bot. What? Sig lige det igen. Ketchup og så bindestreg bot med småt. Og du elsker også at spille Fortnite? Ja, det gør. Er der nogen af jer, der elsker at spille Fortnite, så er der to, der er klar herude til at spille Fortnite med jer. De går ind til deres computer lige om lidt. Jeg tror, hundene skal ind og have lidt mere at drikke. Kan I sige farvel til Mathilde, der står herovre? Det er det bedste til jer. Og Basses anden mor Mette derovre, som også er min søster. Skal vi lige prøve at få Bas til at vinke en sidste gang? Hvis I nu vinker alt det, I overhovedet kan alle sammen. Vinke, vinke. Bas, skal du vinke? Basse! Hej, hej! Jeg har faktisk også lige noget, jeg gerne vil vise til kameraet. Hvad vil du gerne vise til kameraet, Otto? Jeg vil vise noget her ved min trampolin. Vil du være, Otto? Det synes jeg, vi skal gøre. Men jeg tror bare, jeg skal lægge det op som video, jeg optager senere. Skal vi ikke aftale det? Der kom den, Lene. Og nu vinker han. Ringeren! Ja! Det var virkelig godt! Jeg lægger en video op på min Instagram senere. I kan gå ind og se, hvor Otto han kan trække med Makker. Men der er lidt langt op lige nu. Kan I sige farvel til Anders? Og sige farvel til hundene? Kan I sige farvel, Makker? Kan I sige farvel? Hvad med dig, Bruce? Kan I sige farvel, skat? Farvel derude, og god weekend!